venter man. Hvor skriver det over, Mads? Hvor skriver du? Det er vandler. Så med kranen på? Jamen det er fordi, at den knækker midt over. Okay. Det er bare for, at det ikke er lidt noget. Det går lige. Hvor langt du fatter at knække den? Aftenfrokost. Hvad er det nu, vi skal til frokost så? Frokost? Aftenfrokost. Har I har ikke lånt en nøgle med? Nej. Jeg har skrevet en masse lige som en slammaske, og hvordan det er farligt, og hvorfor vi ikke kunne få det i en tør tilstand. Og det var det, jeg skrev meget vand der i. Og vi tog linjer om, hvordan vi lavede det forsøg. Jo, der er altså kommet nogle cracks i det, bitch, hvis det var. Thank you.
også over til venstre. Kommer der en knap? Det var lige før, det var voldsomt, ja.